Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mit navn er Mohammed Ertaza. Jeg er fra København, og jeg er bedemand. Jeg har tit tænkt over, hvordan jeg kan gavne andre i denne verden. Og det, som der har motiveret mig, er, når der sker et dødsfald, og pårørende går igennem en svær tid. Når vi mister en, kan sorgen være overvældende, og mange gange kan man føle sig meget alene med sin sorg. Det eneste, der efterlader til de pårørende, er minderne. Det er essentielt, at man som muslim har det mindset, at det er gensyn. Det er et liv efter døden. Døden vækker en masse refleksioner, og heriblandt at døden ikke tager højde for hverken køn, alder, hudfarve, etnicitet og kommer uden varsel. Vores vigtigste mål med denne bedemandsforretning er at sørge for, at familien og de pårørende kan få en lettere og mindre stressfuld tid. Og den afdøde kan få en rigtig muslimsk begravelse med muslimske retningslinjer, så de kan sørge og tilbringe tid med deres kære op til begravelsen. Jeg har en kvindelig muslimsk kollega, som tager sig af søstre, som er gået bort. Nogle er ikke medlem af begravelsesforeninger. Når der pludselig sker et dødsfald i familien, så kan udgifterne til begravelsen være uoverskueligt for nogen. Når vi bliver kontaktet, så finder vi altid en løsning i den svære tid. Vores arbejde er med hjertet.